Charlotte har travlt i køkkenet. Vi har 1000 deltagere til et håndboldstævne. Travlt med at forberede mad til mange mennesker. Skal de have 5 måltimader? 2 gange morgenmad, 2 gange frokost og 1 gang aften. Så bare lige pakke alt det der engangsservice ud til morgen tidlig. På Nordea Corp skal håndboldspillere bespises, og det kræver planlægning. Det vi er i gang med lige nu, det er faktisk forberedelsen til morgen, fordi at, der skal de også have noget pasta. Så vi har gang i de store gryder. Charlotte er forpagter i sportscaféen Ikast, og der er lidt mere travlt end i en normal weekend. Om i kiosken er der også fuld gang i den. Det er så primært forældre, familie, ja, venner, søskende. Og så tror jeg selvfølgelig også, at der er nogle af spillerne, der snoller lidt, hvis jeg kender dem ret. Hvad med den her? Inge, kan vi få noget vand på hende? Spændende udfordringer er der nok af. Men det er ikke noget problem, når man elsker sit arbejde. Udfordringen er lidt i år, at der er dobbelt så mange deltagere i forhold til sidste år. Og det betyder selvfølgelig, at der skal gang i nogle større gryder. Vi har bestilt en container hjem til at stå på parkeringspladsen, for at vi også har nok kølekapacitet. Så for os er det en prøvelse i år, og der har været en masse hovedudregninger for at finde ud af, om hvor meget pasta vi skal have gang i. Foran på point på ananas. Vi er alle 25 på arbejde, kan man sige. Det er i hvert fald noget af det, der er forskel på en helt almindelig weekend, hvor vi også har mange kampe, og vi også er travlt. Men lige den her weekend, der er fuld skrald på. Charlotte skal videre, og vi dribler ud af sportscaféen, som har rigeligt at lave en weekend med smil og glæde. Jeg elsker det bare. Jeg synes bare, det er fantastisk. Altså, jeg tror, jeg er træt på mandag, men sådan en weekend her, hvor der er fuld gang ind, der synes jeg bare, det er fantastisk.